Hej, mit navn er Michael Friis. Jeg er ansat i 3F Kastrup som uddannelseskonsulent. Jeg er ansat til at kunne vejlede og råde dig, hvis du skal have brug for en uddannelseshjælp. Og i den her video vil jeg lave en video angående, hvordan tilmelder du til Industriens Kompetencefond, som i daglig tale hedder IKUF. Jeg vil lige minimere det her vindue her, og så vil vi gå ind på IKUFs testside her. Jeg starter her. Her vil vi oprette en ansøgning. Ansat på Industriens overenskomst. I det her tilfælde har den taget Aviator, fordi jeg var inde på siden i går. Og det er min gamle arbejdsplads. Jeg vil også bruge min gamle arbejdsplads, hvornår jeg startede der. Det var ikke den første undskyld. Første i 8. 1991. Er du opsagt? Nej. Hvis du var opsagt, så kontakt lige Michael Friis, fordi jeg så har nogle andre regler, hvis du skal bruge din selvvalgte uddannelse. Testperson, og så står der her lufthavnsoperatør, din jobtitel. Du skriver her også din mailadresse. Du skriver her din telefonnummer, månedsløn. Og dengang jeg var i lufthavnen, var jeg højt lønnet, så havde jeg 32.700 kroner om måneden. 37 timer. Jeg er faglært, udlært slagter. Og uddannelsen starter i oktober måned. Og så sætter vi kryds for skifteholdstillæg, fordi af skifteholdstillæg kan man også godt søge. Herinde vil jeg så skrive 47.854, fordi det hedder det kursus, jeg er ved at tage nu. Jeg er ved at søge om kursgodtgørelse til et stort kørekort, der tager 6 uger. Vi siger søg. Her kan vi så komme op. Den kommer op med forskellige. Det er lige meget, hvad for en af dem du klikker på. Søg tilskud til denne uddannelse. Det tager 6 uger af 37 timer. På en regnmaskine giver det 222 timer. Det koster 3.240 kroner. Ønsker du at søge tilskud til kost og logi? Det kan du søge om, hvis du har et kursus, der er mere end 60 km væk fra din bopæl. Så kan du blive tilbudt overnat på skolen, og så få penge til kost og logi. Det bliver brugt meget, hvis man tager til Fyn og Jylland, som ikke skal ligge og pendle frem og tilbage. Ønsker du at søge om andre tilskud? Ja, det gør vi, fordi der er nogle andre udgifter forbundet med at tage stort kørekort. Der er nogle prøvegebyrer. Og så er der en lægeerklæring, den skal vi også huske at sætte på. Den koster 500-600 kroner, men for at være sikker, skal du 600 kroner. Og så går vi videre. Nu er ansøgningen stort set færdig, så nu skal jeg bare godkende den og sende den ind. Nu har jeg lavet en ansøgning for en person, som er på fuld tid. Nu kan vi gå ind og klikke på vores ansøgning herinde. Og der kan vi se, at den ligger herinde, og der ligger flere, fordi jeg har lavet flere. Og der vil den så smide din grundløn op, så får du udbetalt din fritvalgskonto, ferietillæg, pension. Så din grundløn er det her, og 85%. Så det er ikke ret meget, du tæver. De 20.000 for din veu-godtgørelse. Det kan du se på en anden video, hvordan du henter de penge. Og ellers resten får du her fra IKUF, og de bruger dit bikort, fordi veu-godtgørelsen bruger dit hovedkort. Vi går tilbage igen. Vi laver en ny ansøgning, fordi nu vil jeg prøve at lave en ansøgning, fordi nu er jeg lige pludselig røget på en deltidskontrakt. Jeg er på en 104 timers kontrakt. Jeg er stadig ansat i Aviator. Jeg har stadig samme startdato. Det er mange år, jeg har været deltid, kan jeg se. De har oplysninger fra før. Men nu er jeg kun på en 104 timer. Det giver 26 timer om ugen. Vi skriver 26 timer her. Jeg er stadig faglært. Uddannelsen starter stadig i oktober måned.
Angiv din løn på 26 timer. Nu bliver det rent gæt. Jeg skal stadig gå ud og tage et lastbilkørekort, som tager 6 uger. Men nu kan jeg ikke søge om 222 timer, fordi nu er jeg på en deltidskontrakt, så kan jeg kun søge for, hvad min deltidskontrakt er på. Så tager jeg en regnemaskine, fordi nu er jeg på 26 timer om ugen, gange 6, så nu er min ansøgning kun på 156 timer. Så bruger jeg jo heller ikke alle mine timer hos IKUF. Så egentlig har jeg plads til 2 ugers længere kursus, kan man sige. Igen søger vi om tilskud. Det er uanset om du er på den ene eller den anden kontrakt. Og så kan vi sende den her afsted. Sådan. Og du kan altid logge ind på din NemID og se statusen på din ansøgning her. Husk endelig ikke at trykke på den røde, så sletter du din ansøgning. Men her vil du også kunne se udregningen på en deltidskontrakt, hvad du får her. Du kan følge statusen herude, hvis det er din arbejdsgiver, der mangler at konfirmere, at du skal på kursus. Også hvis den bliver afvist, så står det også herude. Nu vil vi gå ud på IKUFs forside her. Og herude er der nogle forudbetalinger og andre blanketter. Fordi det kan jo godt være, at du ikke lige har råd til at betale 3200 kroner og lægge det ud, og først få dem tilbage, når kurset er slut. Så derfor er der en blanket herinde, som du kan downloade. Og når du får regningen fra IKUF, så sender du regningen og den her sådan i udfyldt tilstand ind til IKUF. Det er med dit fulde navn, fødselsdato, ansøgningsnummeret, som du har fået på din mail, kursusnummer og navn, uddannelsesstedet, det var Tech Hvidovre, og så fakturenummer, beløb, forfaldsdato, skriv den under, og så send den ind til IKUF på info@ikuf.dk. De har også en anden blanket derinde, som er vigtig. Det er vores anmodning om udbetaling af skifteholdstillæg. Her skriver dit navn. Bum. Kunne jeg ikke. Navn. Fødselsdato. 0210. Virksomhed. Aviator. Bum. Et CVR-nummer. Så skriver jeg bare 1, 2, 3. Og så kommer vi ned til her. Så skriver dit ansøgningsnummer, som du har fået på din mail her. Vi skriver, den hedder 8899. Dato du på kursus. Her skriver du alle de vagter på, hvor du går klip af skifteholdstillæg. Det er jo på dine aftenvagter og på dine weekendvagter. Lad os sige, at det her er en søndag. Så vi skriver søndag den 22.9. Klokkeslæt. Jeg skulle på arbejde fra 6 til 18. Det er en søndag. Og det giver 12 timer. Sådan skriver man dem ud. Og når du er færdig, skriver du den under, og så skal din virksomhed også skrive den under. Og så sender du ind til IKUF, når dit kursus er slut. Fordi hvordan får du pengene fra IKUF, når dit kursus er slut? Jo, de har brug for at se noget dokumentation, for at du har bestået dit kursus. Og det kan godt være, at der er en køreprøve, der venter. Så må du sende sådan en skrivelse fra skolen om, at du har været til stede i undervisningen. Hvis du selv har lagt ud for din kursus, så sender du din regning og din kvittering ind. Og så sender det her sådan dokumentation ind for skifteholdstillæg. Og ellers, hvis der er nogle problemer, man kan altid ringe til IKUF. De har nummer 33 77 91 30. Ellers kontakter Michael Friis, så vil jeg også tage mig din sag. Kan du have en rigtig god dag. Hej.